Fra FDH's side skal lyde et stort tillykke til den nye regering. Jeg har kun siddet som direktør i FDIH et enkelt år, og det politiske spil er relativt nyt for mig. Men der synes jeg, det har været meget positivt at arbejde sammen med den afgående erhvervs- og vækstminister, Troels Lund Poulsen. Jeg synes, der har været en stor lydhørhed omkring de problematikker, vi arbejder med til Danmarks bedste. Så herfra, Troels, alt det bedste, og tak for samarbejdet, og jeg håber, det kommer til at gå godt, jeg er ikke i tvivl om, i det nye ministerium. Samtidig havde jeg også den store glæde, at jeg for et par måneder siden drak kaffe med den nye erhvervsminister, Brian Mikkelsen. Også det husker jeg som en meget positiv samtale, hvor der også fra Brians side var stor forståelse for de problematikker, vi arbejder med. Så jeg ser frem til, at vi snarest får en ny kaffeinvitation til ministeriet, hvor vi kan blive lidt skarpere, måske kaffen bliver lidt stærkere, så vi sammen kan få brygget nogle gode forslag sammen til vores e-handels, dansk detailhandels og hele Danmarks fremtids bedste. Så velkommen til den nye regering fra FDIH's side.